Soroto tvangsblandere er udviklet af fagfolk, og med det bredeste sortiment på markedet dækker vi et hvert behov. Tvangsblanderne er ergonomisk designet og let flytbare. Derfor er maskinerne konstrueret med et ideelt balancepunkt, og de kan nemt læsses på et lad eller en varevogn. Alle tvangsblandere har teleskopben, så de kan justeres i højden. Det betyder, at du kan få en ordentlig arbejdshøjde, men også, at du kan tilpasse blanderne til for eksempel forskellige trillebøger. Hos Soroto er det, du køber, det du får. Køb en 120 liter tvangsblander, så kan den faktisk blande 120 liter. Det særlige Soroto blandesystem blander effektivt og hurtigt. Du kan løfte blandehovedet af uden brug af værktøj, ved rengøring eller ved skift til blandearme med gummiskovle. Næsten alle dele kan udskiftes enkeltvis, så du kan spare på serviceudgifterne. Vi har udviklet blanderne, så de gør dit arbejde nemmere og mere sikkert. For eksempel en holder til din murske, et ekstra strømudtag på de store 400 volt blandere og Soroto Dust Controller, som sørger for at fjerne helt op til 80% af det farlige støv. Vi har designet den til montering på indersiden af gittertrakten. Og så kan du og dit chak holde jer raske og arbejde lige så mange år, som I vil. Soroto har udviklet, testet og produceret maskiner i Danmark i mere end 30 år. Og tvangsblanderne kan derfor tåle alle vejrforhold og arbejdssituationer. Soroto tvangsblandere. Be original by original.